Vi vil nu besøge det buddhistiske tempel Svayambhuna, der ligger på toppen af en symmetrisk høj i Kathmandus vestlige udkant. Templets populære navn er Abetempelet, efter de snesevis af aber, der grådigt spiser de offergaver af frugt, som de troende efterlader. Tusindvis af kulørte bedeflag blafrer i luften. Tibetansk bunker, vi er kommet ind, og inden vi sidder og tjanker de buddhistiske tekster. Og en gang imellem, at vi når nogle højdepunkter i den her tjantning, så læser vi nogle kvinder og ringer med nogle klokker og står på nogle tråd. Fra templet er der en fascinerende udsigt over Kathmandu. Vi tager videre til Bodonas, der er Nepals største buddhistiske helligdom. Den 40 meter høje stupa ligger omkranset af tibetanske huse. Denne bydel er nemlig især befolket af tibetanere. De bliver altid godt modtaget i Nepal. Vi går rundt om den store stupa flere gange i forskellige niveauer.
ud af. Vi står her og kigger på her tidligere morgen klokken 8. Og ser på, Kukkerne, som er en nævre landsby, som ligger 10 km uden for Kathmandu. Vi kan tydeligt se, på grund af solen lige har stået op, så kan vi se skyggerne på terrassemarkerne, på rismarkerne. Nu har jeg talt så meget om, at jeg kommer så meget i Nepal, og jeg er buddhist og så videre. Ikke? Det her, det er et buddhistisk vihar. Man kalder det også et tempel. Men på, i buddhistisk terminologi, der kalder man det et vihar. Jeg har faktisk selv boet her i 3 måneder en gang. Ja. Og der bor 2 nonner, og der bor en munk. Nonnen hedder Sudavati, men hun er ude i mit vihar i øjeblikket. Men jeg har lavet en aftale om hende, med hende om, at jeg må gerne gå ind lige og vise jer. Bare lige for at se, I kan se, hvordan at det også kan være. At det er ikke sprudlende med bedeflag og med skrækkelige figurer, der hugger dumhed væk og alt det her. Næh, her i vores slags buddhisme, der er det enkelhed. Der står bare en Buddha. Og Buddha betyder alt for os. Den her bliver den her kukkerne. Det her er en gammel mølle. Den bliver ikke brugt i øjeblikket. Den er gået i stykker. Det er en presse til sinapsolier. Her står vi ved den hvide Machendranath tempel. Og det er gammelt, og det er slidt. Og der er meget sterin på alle de her stager. Der bliver ikke gjort så pænt rent. Men det er alligevel meget, meget vigtigt tempel. I virkeligheden er det et af de aller vigtigste templer i hele Kathmandu-dalen. Fordi at Machendranath, som er guden for høst og regn, han tilbringer halvdelen af året derinde.